Det ved det ikke. Det føles som om, at Ava bliver sindssyg. Jeg kan mærke, alle følelserne går rundt i kroppen lige nu. Det er ikke særlig rart. Det er rigtig ubehageligt. Det føles som om, at jeg ikke rigtig kan få vejret. Jeg ikke rigtig kan sidde stille. Jeg har bare lyst til at flygte fra min egen krop. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, men det er ligesom følelsen af at blive sindssyg, og følelsen af ikke at være, at det ikke er virkeligt. Det er meget svært at forklare, hvad man føler. Jeg har sådan spænden ude i fingrene og føler som om jeg har noget tungt siddende på min skulder. Jeg har gået og været lidt trist hele dagen. Jeg tror det er fordi, at Jannik, Kejls far, har været her. Det ripper op i nogle følelser og gør, at jeg går og bliver trist. Og når jeg så går og trist, så får jeg angst. Angstanfald. Jeg går og bekymrer mig for meget. Om der er noget galt med mig. Samtidig med det, så går jeg og tænker på, hvorfor jeg skal have angst. Jeg ved det ikke.
Lige nu der har jeg nok bare anfald hver dag. Nogle gange små anfald, som jeg kommer ud over, og andre gange store. Jeg var også ved lægen i torsdags, og jeg blev henvist til en psykolog. Og det var rigtig dejligt at snakke om det. Men selvfølgelig så fik jeg et panikanfald igen. Og jeg brød fuldstændig sammen med lægen. Det er bare, når man går så lang tid og bærer rundt på noget og prøver på at være stærk, så kan man til sidst ikke bære det længere. Og jeg vil gerne være stærk. For min søns skyld. Og jeg har ikke lyst til, at det går ud over ham. At jeg har angst. Og det føler jeg, at det gør. Nogle gange føles det bare som om, at jeg svigter ham. Fordi at jeg har angst. Og fordi jeg nogle gange, når jeg har min anfald, ikke kan udholde larm og jeg bliver bare bange for, at han føler sig svigtet. Og jeg bliver ked af det, når jeg græder over for ham og viser ham, at jeg er ked af det. Fordi jeg vil gerne være stærk over for ham. Og så bliver det bare ekstra hårdt.
når man er 50 forskellige folk for at vide, at man er en lortemor, og man ikke passer på sit barn, og det er rigtig svært som mor for at vide, men man kun vil det bedste for sit barn. Det er meget rart, når man har de her angstanfald. At ligesom kunne tale sig ud af det, og få renset ud af systemet, og komme af med det. Jeg plejer normalt ikke mere at have angstanfald om aftenen, men nogle gange kommer de stadig. For det meste så er anfaldene der om dagen. Så det er lidt mærkeligt at få dem om aftenen.